God eftermiddag, og velkommen til Dansk Design Center. Mit navn er Nicholas Kold Blok, og jeg kommer fra Creative People, en interesseorganisation, som jeg fortæller lidt mere om, hvad der er lige om lidt. Og så, hvem er det, du er? Jeg hedder Niel, og jeg er direktør her på stedet. Det fortæller jeg meget lidt om. Vi har sammen fået jer poppet ind i det her lokale. Der har været overbookninger i lang tid, så jeg håber, I kan sidde plads. Der er nogle små grupper rundt omkring, som man kan sige sig ind til, hvis der er ledige stole. Men ellers, intentionen med i dag er, at vi skulle gerne blive inspireret om, hvordan vi kan komme hen til et affaldsløst samfund. Om det overhovedet kan lade sig gøre. Jeg tror, at Nette og jeg vi vil gerne starte med at vise lidt om, at vi tror bestemt på, at det kan lade sig gøre, og der er allerede en masse initiativer i gang. Jeg håber på, at når jeg går herfra, udover at I forhåbentlig bliver inspireret, også får mødt nogle mennesker, som I kan inspirere, og I kan lade inspirere af, og måske snakke om de projekter, der er, hvor I kommer fra. Agendaen er sådan, at vi lidt og jeg snakker lidt, så har vi Ken Webster fra Ellen MacArthur Foundation, og så har vi så byttet lidt rundt. Det er sådan, at i Augen faktisk sidder lige her ovenover, allerede til et Vækst- og Erhvervsforum, og bare hopper ned her til os bagefter. Men det betyder, at vi starter lidt tidligere med hende, og så går Anders Endrup på efter hende. Og så er der så en reception, som vi kan høre mere om bagefter. Jeg vil sige, at der sidder 7 minister, så vi kan jo håbe på, at der er flere, der prøver sig med det. Har du spurgt, om de kommer herned? Nej, det skal man gøre officielt, så vi kan jo afvise dagsordenen. Vi håber på at være, eller vi regner bestemt med at være færdige klokken 4:30, så I kan gå hjem til jeres julebajer. Vi har hørt det J-dag i dag. Og så ellers også bare blive hængt til en lille aperitif, hvis man også til det. Jeg kan sige, at nedenunder der er der en udstilling, vi åbner, og vi er færdige her, af Boris Berlin, som er udsagen med til at tage nu i anden, det vil han forklare lidt til. Ja. Jeg kommer fra Creative People, og vi er nogle stykker, der også er her i dag, som kommer fra Creative People. Vi er en interesseorganisation, som kigger på, hvordan kan vi skabe et positivt fodaftryk på planeten. Ikke kun et mindre negativt. Det betyder, at vi skal til at tænke fremad. Vi skal til at tænke på, hvordan gør vi det godt, i stedet for at gøre det mindre dårligt. Så meget af det der med, at bæredygtighed er blevet til, at vi skal reducere og gøre mindre. Den tankegang kan vi godt lide at lege med. Og hvis I har interesse i Creative People, så har vi en hjemmeside. Vi har et nyhedsbrev, hvor vi sender den nyeste opdatering omkring de her ting. Og det vil jeg bare lige reklamere for, så I ved, hvad det er, vi laver. Men jeg vil snakke lidt om, hvor er vi, og Nette vil fortælle lidt om, hvor skal vi så hen. Og hvorfor er det, vores gamle system virker? Jamen, det her er en kobbermine, og de har kunnet at grave ting ud fra jorden og ødelægge naturen, bekostning af det. Og for eksempel kobber, som indgår i mobiltelefoner, jamen, vi graver godt 12 millioner tons ud af undergrunden på global plan om året, men vi genbruger kun 2 millioner tons af det. Det betyder, siger nogle beregninger, at vi løber tør for kobber på godt 25 år i den rate, vi kører med. Det betyder, at det her er meget økonomisk. Det betyder ikke kun, at vi skal passe på vores jord. Det betyder altså også bare, at vi kan have den livsstil, vi gerne vil have. Og i mange tilfælde, så snyder vi en mobiltelefon ud. Det her er nye mobiltelefoner, som er blevet dumpet i 2011. Der blev der lavet 1,6 milliarder mobiltelefoner til det europæiske marked alene. Men vi er altså på 0,7 milliarder borgere. Det betyder, at der blev lavet 2 mobiltelefoner til hver EU-borger i 2011. Jeg ved ikke, jeg har ikke fået en ny mobiltelefon i 3 år. Men der er altså nogen, der har ret mange mobiltelefoner. Mange af de bliver bare inkasseret, og kun 10% af dem bliver egentlig genbrugt korrekt. Og korrekt betyder, at man hakker dem i stykker, så prøver man at udvinde de materialer, der er i så bedst muligt, man kan. Nogle af jer har måske hørt et ressourcebrug. En mobiltelefon, når den bliver lavet, så går der 26 kilo affald på, at den skal fabrikeres. En fladskærm, når I har købt en fladskærm, så har I allerede smidt 2,5 tons affald ud bare i produktionen. Vi har som hver dansker et skjult ressourceforbrug på 70 tons om året. Vi ligger nummer 4 på OECD's liste som de værste syndere over forbrug. Det betyder, at der er altså rigtig meget, vi kan gøre bedre. Det betyder også, at der er en masse ressourcer, som ligger derude, som vi kan optimere meget, meget bedre, end vi gør.
Så vil jeg også bare henlede min opmærksomhed til, at vi i Danmark ikke er særlig gode til at genanvende. Vi genanvender 48% af alt vores affald. Det betyder også industriaffald. I Tyskland der kan man altså godt genanvende helt op til 70%. Nu har vi lige i Københavns Kommune, der er blevet bevilget 4 milliarder til en ny forbrændingsanlæg. Og det betyder, at vi skal blive ved med at brænde af tanken de næste 45 år i Danmark af vores affald. Jeg vil våge den påstand, at inden der er gået 5 år, de nye forbrændingsovne bliver bygget, jamen der vil allerede være nye teknologier, der kan erstatte de her forbrændingsovne. Vi har været gode til at tage vores affald i Danmark og brænde, så vi kan havne i lossepladser, men teknologien er noget andet nu. Vi er på vej et andet sted hen. Bare lige for at fortælle en lille historie, hvor jeg ser forandringen kommer til at ske fra. I en bro til Sorø, det er bare en historie ud af mange. Jeg har hørt efterfølgende, at de skrev den her på Bølgekivet. Det var sådan, at en ungarbejder så alt det her emballageaffald. De havde plastik og pap. Og hun sagde så til sin chef, men hvorfor er det, at vi ikke kan sætte det her til genanvendelse, i stedet for at vi smider det i containeren, så det kan blive brændt af kommunen. Det sagde chefen, det var en god idé. Så han gik til Marius Pedersen, der gerne vil købe partner, og vil gerne købe plastik, købe papirer, som vi havde af affald. Det betyder, at det lige pludselig bliver til en fortjeneste for Superbrugsen i Sorø at få genanvendt det affald, vi havde. Det var en meget lille ting, men det betyder, at bare tingene kommer til at ske her i fremtiden. Vores ressourcer, som Kenneth også snakker med om senere, bliver dyrere og dyrere og dyrere. Og derfor skal vi til at tænke på en anden måde, hvordan vi håndterer ressourcer. Det kan måske gøre, at de må ikke lave det nummer. Ja, der skete jo så det, at da de så sagde til deres medlemmer af brugsforeningen, at de bare skulle komme ned med deres affald også, så skulle de nok også, for det kender vi. Jamen, så er der en lovgivning, der siger, at det private affald, altså vores private affald, husholdningsaffald, må ikke gå til erhvervsaffald. Altså man må ikke handle med det. Det er kommunens ejendom. Siden af måden at sige det på. Så ja, Jeg troede, det var vores. Ja. Hvis vi bliver en brugsforening, så kan man sige, at hvis man ser på det samfund, vi har, så er sådan her det mest designede samfund. Det, der er rigtig godt, når vi kigger fremad, det er, at vi skal have designet nogle systemer, som kan klare det her paradigmeskift. Også nogle af de systemer, vi har, som vi må nedlægge, men hele anlægsbevægelsen er jo fantastisk godt designet system til at få frembragt nogle produkter og få solgt nogle produkter. Et andet, det her, det er et returflaskesystem. Det stod nede i Brugsen for nogle uger siden. Det er op ad eftermiddagen, og så stod der en ung mand og puttede flasker i, han lignede en, der lige var stået op. Og så spurgte jeg ham, hvorfor gør du det? Og så kiggede han på mig, og så sagde han, er du idiot? Så sagde han, nej, men hvorfor gør du det? Så siger han, det er fordi, jeg skal have nogle penge ud. Og for mig at se, så er det et sejren i et system. Han er fuldstændig bedøvende ligeglad med det bagvedliggende system. Han bruger det bare og får sine penge, og så tænker han mere det. Og hvis vi skal nå det med affald, hvor vi får brugerne, det er derfor, at vi som designcenter går ind i det her, fordi vi mener, at vi skal have fat i slutbrugeren. Vi skal designe den sidste oplevelse eller starten på oplevelsen af et nyt produkt hen ved forbrugeren. Hvis forbrugeren ikke tager imod det her, så kan vi lave alle mulige julespring, så lykkes det bare ikke. Man kan sige, at det her det er et af de ting, som, hvor man tænker, det er en øjenåbner. Jeg var ude hos plastindustrien og snakkede med dem og sagde, det her der ryger 20% af jeres omsætning. Det er det, der hedder styroform. Vi normalt, når vi køber en computer og et bord og alt muligt andet, så er det pakket ind i det her hvide flamingo, er der nogen, der kalder det. Det tager 65 millioner år, før vi kan lave flamingoen, der ikke aner, hvor lang tid det tager for at det væk. Så er der altså nogle amerikanere i New Jersey og New York, som har fundet ud af, at hvis man bruger en kombination af noget svampe og noget andet, så kan man simpelthen lave sådan en opsvumning, man kan putte ind i en stor ovn, og så på 5 dage, der har man faktisk noget, hvor man kan have en vinflaske ind i, og man kan få alle de ting, som styroform normalt laver. Når man pakker sin flaske ud, så tager man de der 4-5 klodser og smider dem på sin kompost. Så der begynder at komme lige så stille nogle ting, hvor vi siger, hold kæft. Det her lille firma har nu skrevet kontrakt med Steelcase, med 3M, med Dell, fordi firmaerne kan godt se, at der er penge i det her, det er en god forretning, og det går den rigtige vej. Men vi bliver også nødt til at se på nogen, der trækker det endnu længere ud, for man kan sige, at der er nogen, der skal ligge helt langt ud, hvor vi ligesom siger, at det er sgu for åndssvagt. Hvis I tænker tilbage på, for 15 år siden, hvis jeg sagde til jer, der sad 3 piger herude med en telefon i hånden og sad og skrev til hinanden, så ville jeg sige, ej, det stopper jeg sgu, ikke? Det er blevet en helt normal ting, så vi bliver nødt til at se, hvor langt kan vi flytte det her ud.
Og der er ikke noget så naturligt som at gå ud og tage et æble fra et træ og spise det, og så lige tørre det af, og så spiser man det. Og hvorfor kan man ikke overføre det til alle de ting, vi køber i Brugsen og Irma? Og man er på vej, det her det er en yoghurt, som er pakket ind. Det hedder Weekly Sales, som pakker yoghurten ind, og så kan man spise hele målet. Det vil sige, at hvis I tænker på, når jeg køber en pizza i Brugsen, en frossen pizza, så vejer indpakningen faktisk mere end den pizza, jeg skal spise. Ikke? Så hvis det nu bare var, at der var pizzaen, der lå der, og vi kunne spise det, så er det noget nemmere. Og Pepsi er i gang med at finde ud af at lave en flaske, så man også kan spise flasken. Den smager selvfølgelig af cola, når man spiser den. Så der er nogen, der er på vej, og man kan sige, at kommer det ved vi ikke. Men bare det, at der er nogen, der er ved at rykke på det, det gør, at vi som designer her i huset, sammen med industrien og sammen med nogle forskere, kan begynde at få gang i nogle projekter i fremtiden for at se, hvor er det, vi skal være for at komme ind, som spiller i hele det her paradigmeskift, som må komme, da vi jo altså kun har en jordklode, vi bruger 3 af dem. Jeg tror, det var det. Ja. Er det ikke også noget med, at Puma, de laver en komposterbar sko, og den skal også pakkes ind i det her styrofoam, så du kan faktisk bare begrave dine nye Puma-sko i din baghave, og så bliver det direkte til blomster. Ja. Det man kan jo få printet sine sportssko, så det passer til, man har ikke samme størrelse på. Altså man får printet, man går ind, og så får man scanning af sin fod, og så sætter man sig ned og får en kop kaffe, og så kommer der et par sko ud, som er degradable material, og den kan man så bruge, når man færdig sådan noget på kompostbyen, så går det tilbage. Så vi er ikke så langt fra, at det virkelig kommer til at ske. Og selvfølgelig vil der være nogle industrier, som virkelig skal til at omstille sig, men der vil også opstå nogle nye, og det er jo en ganske naturlig ting, vi har været igennem i menneskealderen.